kører vi? Yes. Ja. En af de hyppigste årsager til, at man skal vælge en VSO, det er rentebetalinger. Kan du sådan lige kort forklare, hvorfor? Ja, det kan jeg godt. I virksomhedsskatteordningen, eller VSO, som vi jo normalt kalder den, der gælder det om at få flyttet den indkomst, som der vil blive beskattet i kapitalindkomst, eller det vil sige, når man har renteudgifter, det er fradrag, som der vil være kapitalindkomst, det skal flyttes op i personlig indkomst. Fordi hvis det bliver flyttet derop, så skal man ikke betale arbejdsmarkedsbidrag af den del, som der bliver beskattet derop. Og derved sparer man i første omgang 8%. Samtidig med, så undgår man noget topskattebetaling, hvis det er sådan, man ligger deroppe. Så det er meget vigtigt, hvis man har store renteudgifter i sin virksomhed, at man får fradraget op i personlig indkomst. Det er faktisk den vigtigste årsag. Ja, og det er ikke noget, man anbefaler. Vi anbefaler ikke, at man laver det selv. Det er et tillæg til årsregnskabet, som oftest kan svare sig ret meget og betale sig lidt fra.